Hej og velkommen til denne uges Mødergruppen podcast. Først vil vi lige sige tusind tak for alle de rigtig fine, gode råd, Camilla hun fik i vores indbakke omkring hendes nærtstående fødsel. Hun glæder sig sikkert til at få afbrudt dem alle sammen. Jamen jeg glæder mig kun mere nu. Altså jeg føler mig virkelig klædt godt på. Helt vildt. Yes. Vi skal også lige hurtigt oven i hatten sige, at hvis der er lidt buller i mikrofonen, så er det simpelthen fordi, at vi sidder og optager i mega tordenvejr. Så det kan være, at der larmer lidt smule. Vi kan desværre ikke styre vejret, så det beklager vi. Vi vil snakke lidt mere om graviditet i dag, og først synes jeg egentlig, at vi lige skal berøre hele den her også med, der vokser noget ind i mig. Hvordan har du det egentlig med det, Camilla? Jeg tror, at det var meget i starten, hvor jeg faktisk ikke rigtig kunne føle eller mærke hende, at jeg faktisk synes, det var rigtig syret, at der var noget, der voksede ind i mig. Ja, for du er så langt, når du mærker, altså man mærker meget. Man mærker meget i livet, ikke? Jamen altså, jeg startede faktisk, tror jeg, allerede omkring de der uge 20 med faktisk at mærke hende. Altså jeg var sådan, eller jeg tror måske det var en dag før det, at jeg sådan tydeligt kunne mærke hende. Men jeg synes allerede inden, hvor jeg ikke kunne mærke hende, der synes jeg faktisk, det var mere mærkeligt, at der var noget, der gruede ind i. Ja, hvad med Frederik? Hvad synes han om, at han lige pludselig også begyndte at kunne mærke? Surrealistisk, tror jeg. Altså, han har aldrig sådan været den helt store, altså kan jeg jo selvfølgelig nå sted at komme, den helt store, der har sådan siddet og har behov for sådan at skulle starte sin mave, og hele tiden skulle holde. Han gør det meget om aftenen, og faktisk også når jeg sover, fordi der er hun helt aktiv. Så når du sover, så får han lige en føler? Så får jeg simpelthen lige en føler. Det er super kan du, creepy. Kan du sove fra det? Ja, hun er så aktiv. Altså, jeg sover igennem, jeg tænker slet ikke over det. Nej. Det er mere, hvis man vågner om natten, og hun så begynder at være aktiv, at man tænker, nej, nu håber jeg, at jeg kan falde i søvn igen, for så begynder man også selv at ikke at mærke og tænke over det. Men så vil man også gerne lige snakke tilbage, eller så, ja, lige, det vil så man presser man lige på maven, og det er også lidt hyggeligt, og hej med dig, og nu kan jeg mærke dig, og ja. Så er det svært at være. Men jeg synes ikke, jeg går og har det der sådan forhold til sådan, ej, hvor er det hyggeligt, at hun sparker rigtig meget og er så aktiv i min mave. Altså når jeg sidder og har møder eller sidder i sådan andres arbejdssammenhæng, så synes jeg, det er sådan lidt distraherende måske også. Jeg vil lige hurtigt sige til de lyttere, vi har med her også, der måske selv går i trafikken. Der er en sirene i podcasten, så I ikke bliver forskrækket. Det oplevede jeg mig selv engang. Så det var bare lige en service med det. Undskyld. Det var da en service med det. Podcast. Yes. Og vi bringer lige trafikinfo. Jeg selv kørte bil og blev sindssygt over, at jeg ikke kunne se den fucking sirene. Og så fandt jeg ud af, at det var en podcast. Så det var bare lige en hurtig service. Nice to know. Yep. Men hvad med jer? Hvordan har I haft det med, at der var noget, der sådan begyndte at gro ind i jer? Jeg synes faktisk, at det var enormt hyggeligt lige i starten. Lige indtil og i starten, når man kunne mærke ham. Og så synes jeg faktisk også, at det var hyggeligt. Det var lidt surrealistisk, ligesom du siger. Men jeg var egentlig også meget rimelig okay med tanken, og blev også til sidst i graviditeten sådan lidt distraheret af, at han blev ved med at sparke, og sad i et fly på vejen fra Budapest og gemte min mave, fordi den bare holdt fast fra side til side, og jeg tænkte, de andre mennesker tror, jeg er en fucking alien eller sådan noget. Men jeg kan faktisk godt savne det nu. Nu savner jeg faktisk hyggen ved at have i maven, men jeg savner måske ikke at være gravid. Nej, altså jeg tror ikke, og det kan jeg jo kun sidde og sige, jeg tror ikke, jeg kommer til at have den der, hvor at jeg kommer til at savne min mave i forhold til, at hun har været aktiv. Men det troede jeg heller ikke. Og jeg kan nemlig blive overrasket. Ja, jeg følte jo, min graviditet var meget en begrænsning. Jeg blev med at gå og sige, da jeg var gravid, at jo, jeg elsker det, at jeg skal have et barn der med, og kan mærke, at jeg har sådan allerede sådan en kærlighedsbeskyttergen over for ham, og passe på min mave, men jeg følte mig begrænset, ikke? Altså, jeg kunne ikke nyde koldt glas vin, og jeg kunne ikke det ene med det andet, og tænkte, at det kunne godt være, at man kun skulle have et barn og igennem en graviditet. Og jeg tænker da stadig, at hvis jeg skal have et barn mere, så bliver det en graviditet ekstra, og så er det slut. Jeg drømmer ikke om at have flere graviditeter, det er ikke noget, jeg sådan hungrer efter. Men jeg kan godt savne hyggen ved, at han lå inde i maven og sparkede, i forhold til, at han så bare ligger og sparker mig med sådan et klamt, svedige tær op i hovedet om natten nu, ikke? Ja. Så. Jeg synes ikke, jeg savner det stadig ikke overhovedet. Jeg har en enkelt gang, tror jeg, taget mig selv i lige at tænke, det var også lige hyggeligt, og det forsvandt hurtigt igen. For jeg synes ikke, det var hyggeligt. Jeg havde ikke en fest ved at være gravid. Jeg synes ikke, det var magisk.
Ja. Men regnede I med, at det ville være sådan magisk? Nej, men okay, jeg er heller ikke typen, der er måske til de lidt mere langhårede ting. Og i forhold til baby, graviditet, tiden efter med baby, alting, der findes rigtig mange tilbud og rigtig mange ting, som bliver meget langhåret. Eller sådan, det bliver meget, og vi musser, og bulle, bulle, bulle. Og jeg er sådan en typen, der, altså, der hellere tager lidt pis på det hele, tror jeg. Altså sådan, der er sådan, nå ja, okay, Arthur er en skid på mig, og det var for sindssygt. Altså sådan, der er ikke sådan noget, jeg havde ikke rigtig den der, jeg havde så meget at sige beskyttergen. Fuldstændig uden jeg opdagede det, begyndte jeg at gå og dække for min mave, hvis vi har et meget lille københavner køkken, når jeg skulle derind. Det var lidt svært til sidst. Og dem, lige pludselig siger min kæreste til mig, at du går og passer på din mave hele tiden. Altså, det har jeg overhovedet ikke selv. Altså, det har jeg slet ikke opdaget, jeg begyndte at gøre. Men jeg havde ikke den her med, lad os sidde om aftenen og smøre den ind i mandelolie, og så kan du snakke lidt til ham, Mathias. Der var jeg overhovedet ikke. Jeg var sådan, det er hyggeligt. Vi kan godt ligge, det var rigtig rart, når Mathias lå og kløde lidt på den. Fordi det kløde, og det mussede. Og det var da også, altså, men det var ligesom det. Jeg havde ikke, altså jeg er ikke så god til hele det der føle på sådan et voldsomt plan. Og jeg synes, at det var mega bøvlet. Og hvor synes jeg, det var bøvlet. Jeg havde som sagt, havde de der bækkenproblemer. Nogle dage kunne jeg ikke komme ud af sengen, altså jeg kunne ikke tage sko på, jeg kunne ikke, og det er altså fra ret tidligt af allerede. Og det var tungt, og min ribben var gul og blå, følte jeg, og jeg synes godt nok, det var bøvlet. Altså, jeg gik meget op i det der med, at jeg havde en stor mave, og jeg ville også gerne vise folk, at jeg er gravid, så jeg havde tit stramt tøj på og sådan noget. Hvis jeg så ikke havde stramt tøj på, så havde jeg sådan behov for at nærmest hakke den der joggingtrøje, man havde på, eller sådan noget, ind under babserne og ind under maven, så folk ligesom kunne se, at der er en graviditetsmave. For jeg var rigtig bange for, at folk bare troede, at det var fordi, at jeg simpelthen bare havde spist så meget dejlig mad, og jeg lige sad her og nussede mig selv på maven og tænkte, hvor var det lækkert. Jamen, ja. Der synes jeg også lige, der må jeg lige indskyde, undskyld. Der synes jeg også lige, vi skal anerkende, at der er en super nederen periode. Er det i starten af andet trimester, før maven er poppet, hvor du bare ser lidt halvfed ud. Ja. Der ser man altså bare... Det er rigtigt. Der ser du bare... Der ligner du... Altså, har man spist for meget kage? Der er bare sådan en irriterende dælle, der halvt hænger ud over buksekanten. Er det gravid, eller er du bare lidt tyk? Som en babybule. Jamen, det er rigtigt. Okay. Men jeg tænkte mere på sådan det der før med, at når jeg nu ikke føler, at jeg har det store behov med at skulle gå og nusse og kærtegne mave, er det så fordi, at jeg ikke yder den der, hvad skal man sige, altså er det forkert det, jeg gør? Altså bør jeg have et meget bedre forhold til min mave, for eksempel? Bør jeg sådan allerede nu have et forhold til hende, der ligger i min mave ved, at jeg går og prikker det til hende, og folk siger, at hvis jeg prikker, så prikker hun igen, hvor det sådan, altså den... Det gør Arthur aldrig. Jeg får den heller ikke rigtigt, altså jeg gør dem heller egentlig ikke rigtigt. Jeg tænker altså også, at en graviditet er en vej hen til at få en baby. Det er ikke, du skal få en du skal have en graviditet, fordi du gerne vil have, hvad der kommer i sidste ende. Så at du ikke har noget super magisk forhold til den her mave igennem graviditeten, det betyder jo ikke, at du i, når du så får din baby, ikke vil have noget magisk forhold til den baby. Nej. Så jeg tror nogle gange, at nogle kvinder har en meget magisk graviditet, og har måske også haft nogle forestillinger om, hvordan det vil være at være gravid. Jeg havde også nogle forestillinger om, hvordan det ville være at være gravid, i forhold til, hvad jeg så oplevede. Men det er jo babyen, der er målet og the goal i det her, ikke? Jo. Men jeg tror, det er igen den, der man ligger og svæver med dem. Altså, er det rigtigt, jeg føler, eller er det forkert, det jeg føler? Bør jeg føle det anderledes, eller er det normalt nok, hvordan jeg har det? Ja. Og det er den hele vejen igennem graviditeten. Nu er jeg jo ikke færdig nu med min graviditet, men som man ligesom ryger op og ned af. Altså, er det rigtigt, eller forkert? Er det rigtigt, eller forkert? Jeg havde det fuldstændig, fuldstændig, som du beskriver, med, betyder det her, at jeg ikke elsker mit barn? At jeg ikke synes, det er særlig sjovt, eller at jeg ikke har behov for at musse den mave hele tiden, eller at hvis Mathias en gang imellem lige bøjede sig ned og gav den et kys, når vi lå på sofaen, så var jeg da sådan, gud, hvor hyggeligt, altså, men okay, så det. Altså, sådan, det var lidt, og det passer faktisk ikke, det jeg lige kom til at sige før med Arthur, han ikke sparkede igen, fordi det gjorde han faktisk, men det var bare ikke noget, vi dyrkede på den måde, altså sådan, jeg kunne da sagtens have øjeblikke, hvor jeg sad derhjemme om aftenen, og jeg kunne trykke lidt, og så vidste jeg, at så puffede han lidt igen, og alle de her ting og sådan noget, og det var sjovt.
synes jeg til sidst, fordi han, eller lige før, at han blev så stor, at de nærmest ikke kan bevæge sig. Der er lige sådan en gylden periode, hvor at du faktisk kan se lidt mere, at de bevæger, og de sparker og sådan noget. Og der synes jeg, der begyndte jeg synes, det var lidt sjovere at sidde og prikke lidt til ham. Og det tror jeg egentlig var helt den der, som du siger mig, den der proces, man er i. At der begyndte jeg måske at forstå lidt mere, at sådan, gud, det er altså, der ligger altså noget levende derinde, der rent faktisk sådan responderer en lille smule på det, jeg gør. Men, altså, jeg havde bare, jeg havde ligesom du havde sådan, når man folk må da tro, at jeg bliver verdens værste mor, fordi at jeg ikke dyrker min graviditet. Altså sådan, fordi jeg ikke synes, det er mega fedt, og jeg havde enormt svært ved det her med, at man blev større, så jeg gik, jeg gjorde måske lidt det modsatte af dig, Maja, faktisk. Jeg gik i superløst tøj hele min graviditet, fordi at for det første var det behageligt, og for det andet så kunne jeg ikke passe noget af mit tøj, og jeg var på SU, og alle mine t-shirts, de gik op til under babserne lige pludselig og sådan noget. Så jeg var ude at købe XL hoodies og sådan nogle ting i H&M's herreafdeling, for bare at føle mig lidt tilpas. Og jeg fik mange, jeg var ret stor gravid, og jeg fik mange kommentarer, da jeg var sådan lige over halvvejs, bare sådan, når du skal da, at det må være lige om lidt og sådan noget, er du ikke sådan unormalt stor, og jeg havde bare lyst til at gemme mig væk. Altså sådan, jeg ville hele tiden gemme mig væk, og jeg var ikke mega komfortabel i det. Og det tror jeg selvfølgelig også har været en mega medspiller i, at det var ikke særlig sjovt, synes jeg. Altså, og jeg havde ikke behov for at dyrke det yderligere, end at jeg synes, der blev lagt enormt meget mærke til det. Altså sådan virkelig, virkelig meget. Jeg var rigtig træt af at høre på det til sidst. Men der var jeg stik modsat jo. Jeg blev ikke særlig stor på min mave, og det kunne, hvis så jeg sad og nussede den her mave, fordi jeg kunne mærke, at Nilsen ligesom lå derinde og sparkede, så har jeg et par gange, kun et par gange, fået en kommentar, hvor jeg sådan, hvorfor nussede du hele tiden din mave? Du kan ikke mærke ham endnu, vel? Hvor jeg tænkte, jo, jeg er i uge 30, jeg kan smilt mærke, at han er derinde og sparker, og jeg synes jo selv, at jeg havde en fin, rund mave. Så det var sådan lidt et slag at få, at man kan ikke engang se, at du er gravid. Og jeg tænkte, jeg synes jo, jeg kunne selv se, at jeg var meget gravid. Så jeg sad nogle gange og tænkte sådan, synes folk så bare, at jeg ser tyk ud? Er det det? Altså, kan du ikke se, at det er en... Men den er også interessant, fordi det er den, jeg synes, man hører allermest, også hvis man er medlem af en terminsgruppe på Facebook. Denne her, eller det her behov, folk har med at skulle kommentere ens krop i ens graviditet. Altså, jeg er heller ikke sådan specielt stor i forhold til så mange andre. Folk går stadig og siger, hvad så tykke, hvad så fede. Det var også typisk mænd, der går og sådan altid siger det til en. Ja, altid. Det gør kvinder jo faktisk ikke rigtigt med hinanden. Det er i hvert fald ikke, hvad jeg sådan har opfattet. Men der er i hvert fald mange mænd, der har det her behov med at skulle sige sådan, hvad så fede. Og det ved jeg godt, jamen jeg er jo fed af en grund. Men jeg forstår godt, at der er mange, der bliver generet af, at det er det, der bliver sådan sagt til en, hvis man måske heller ikke føler sig særlig bekvemt i ens krop. Ja, det har også noget med selvværd at gøre, ikke? Altså, nu det, jeg synes selv, at mit selvværd det er helt okay. Lidt for stort nogle gange, hvis man spørger Asger til tider. Men derfor kan jeg da godt have dage, hvor jeg står op, og så tænker jeg, jeg har også bare den her mommy tummy, der stadig hænger lidt, og nu skal jeg på ferie lige om lidt, og skal jeg have bikini på. Nej, det skal jeg fandme ikke. Jeg har købt en badedragt. Altså, det hele tiden er det der med selvværdet, til trods for, at jeg så nogle gange står op, og så elsker jeg min mommy tummy, for det er den, der har lavet mit barn, og andre gange, der er jeg bare sådan helt stramt tøj på, og tænker, jamen folk, de må sgu gerne se, at jeg har lidt på maven nu, fordi jeg har født et barn. Og andre gange, så gemmer man det væk, og sådan lidt, kan jeg trække maven nok ind, når jeg sidder nede i de her bukser, og er det okay, og det har rigtig meget med selvværd at gøre. Jeg tror, mange kvinder, de har sådan et svingende selvværd. Og det tror jeg ikke, mænd tænker over. Jeg tror, kvinder tænker nogle gange ubevidst lidt mere over det, end mænd gør. Og det er derfor, man ofte får den der fede, tykke kommentar fra mændene. Fra det mandlige køn. Ja. Altså, jeg har kun fået kommentarer omkring min størrelse af mænd. Og det, nu skal det jo ikke blive en sexistisk podcast. Det er jo slet ikke det, der sådan er pointen. Men det er måske lidt sigende, faktisk. At... Men det er sgu de mænd. Nej, men der er heller. Men det kan også være, at de ikke ved, hvad de skal sige. Altså, og det er sjovt, det er hyggeligt, fordi det er noget andet, man ser kvinden på en anden måde lige pludselig. Altså, hver gang jeg kom hjem til mine forældre, så sagde min far, vær så tykke. Og i virkeligheden, så var hans mave stadig større end min. Ja, men jeg tror, jeg har haft den der sådan, når